så er det banegennemgang på Vandel Go-Kart-bane. En fantastisk bane, 900 meter lang fordelt på 14 sving, og der er især tre områder på banen, som jeg synes er rigtig fede, men også rigtig, rigtig svære. Det første område, vi kommer ned til på banen, vi har en startermålstreg her, op ad langsiden, op mod pitten, går man ind i sving 1, som er en lynhurtig højre, og den går hen og bliver rigtig svær, for som I kan se, kommer den faktisk lidt tilbage her. Kører man for stærkt den, så rører man ud i sandkassen, så man skal lige passe på farten. Kommer op mod sving 2, så gælder det om at komme over til venstre. Kører man for snært ind i sving 2, så bliver det rigtig skarpt i udgangen. Som I kan se, kommer den også lidt tilbage, og så koster det hele vejen ned ad langsiden. Det gælder om at køre lidt dybere ind i sving 2 og få et lidt bedre tilløb ud på den her langside. Det henter noget omgangstid. Prøv at hoppe onboard her og se en gang. Så kommer vi ud på langsiden, ud af sving 2, forhåbentlig rigtig godt. Godt tilløb hele vejen her nedad. Man kommer lige op og kører omtrent 80 km i timen. Og så kommer vi til et af de mest spektakulære sving på banen, netop sving 4, som er et oplagt sving. Det betyder, at det hælder indad. Banen holder fast i dig. Og det betyder også, igennem den her lille chikane i indbremsningen, du kan tage rigtig meget fart med ind i sving 4, fordi banen holder dig faktisk på plads. Det gælder om at komme tidligt på gassen, for du kan faktisk holde fuld gas, du gør det rigtigt, for sving 4 hele vejen op til sving 6. Og nu kommer banens anden udfordring, som nok er den allerstørste på hele omgangen. Det er i hvert fald her, du kan hente allermest tid. Sving 6 til 10 hænger sammen i én køre. Det, det handler om, det er, at kører du for stærkt ind i sving 6, så rører du herover, og så er sving 7 for skarpt. Når du kommer ud af sving 7, og det har været skarpt, så kører du langsomt hele det her stykke op til sving 10. Det, der gælder om, det er at ofre lidt af indgangshastigheden til sving 6. Læg godt til sving 7, for her kan du holde speederen i bund for 7 hen til 9. Sørg for ikke at skride ud af 10'eren. Der er noget afkørselsareal herude, man godt lige kan bruge, men lad være med at få alle fire hjul derud. Cirka halvdelen af go-karten er fint nok, for du kan holde speederen i bund hele vejen fra 10 helt op til 13. Prøv lige at hoppe onboard her for sving 6 og se en gang. Så er vi kommet ud af sving 10, forhåbentlig med højst to hjul ude i afkørselsarealet. Speederen er i bund, hele vejen ned igennem sving 11, igennem sving 12, og så er det, man skal gøre op med sig selv netop den her sådan sving 13 og 14. Og det er jo et rigtig vigtigt sving, det her. Man kan vælge at køre den korte vej langs inderbanen, som er noget sværere. Go-karten skrider, den vil meget gerne hoppe. Eller man kan køre den lange vej ud og få et godt tilløb ud på langsiden. I virkeligheden tidsmæssigt kommer det egentlig ud på et. Prøv lige at hoppe onboard her og se en gang. Med en god udgang af sving 14 op mod start- og mållangsiden, så var det altså en omgang på Vandel Go-Kart-bane. Hvis du vil se en omgang med mig onboard, så kommer den her. God fornøjelse.